Hej. Jeg har problemer med elryge, og den kan ikke rulles ned. Jeg har taget det her af, og jeg tænkte på, at det kunne være et problem med ledning. Eller jeg ved ikke helt. Men jeg håber på, at de kan hjælpe mig med at forklare. Det eneste, der virker, det er, at den her ryge, den virker på det her. Det virker kun på den anden side. Og den her side, som I kan se, den virker heller ikke. Den virker ikke. Virker ikke. Og jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Ledningen fører her. Jeg ved ikke, hvad der er galt. Ellers så må I meget gerne hjælpe mig. Altså